Kom. Ja. Altså, hallo. Lige lidt. Det er bare... Det er fandme så kedeligt. Voila. I seriøst noget, hvis ikke I gør det her? Ja, okay. Giv os lige et fucking sekund, ikke? Giv os et fucking sekund. Kom nu. Ja! Ja! Det er ikke svært, Simon. Look and learn. Så der. Kom nu, Okay, Simon. fuck it. Ja, sådan se. Det er ikke svært. Hey, stop. Hvad er det lige, I har gang i der? Kan jeg hjælpe noget? Jeg skal ikke spille så uskyldig. Jeg så godt, hvad I lavede. Du så, hvad vi lavede? Kan du overhovedet se noget ud af de der fucking briller der? Ved du hvad, sådan skal du ikke tale til mig. Du skal ikke. Det finder jeg mig ikke i. Nu kommer I med mig. Så er det her. Det tænker jeg ikke er noget, vi har lyst til, nej. Nej! Hey! Stop! Hey! Stop de der tyvknægte der! Fuck, du er gammel! Vent lige. Nej! Ej, hold op, hvor ser hun dum ud. Let's check ham derud. Hvad nu? Kom nu bare. Hey! Kig væk. Kig væk. Kig væk. Kig væk. Nej, kig nu væk. Hey! Kig væk. Fuck, nu kommer han sgu da herhen. What's up?
Hallo. Er der nogen hjemme? Det er godt nok en fin drage, du har der. Drag. Ja. Det er nok den flotteste drag, jeg har set i dag. Hvad? Er du til kage? Så læg din drage på græsset. Så får du kage lige om lidt. Og Simon, tag den her, filmer på højkant, og ikke det der zoom der, vel? Okay. Er du klar? Sådan der. Ja. Jeg begynder nu. Ja, du skal lige sige 3, 2, 1, ellers så ved jeg ikke, hvornår jeg siger. Okay. 3, 2, 1. Hvad så, bitches, og velkommen til den her TikTok. Jeg står her sammen med dragmanden, som jeg har fundet hernede på havnen. Jeg synes lige, vi skal tjekke hans drage ud. Lad os lige tage et moment for den. Hvad synes vi? Er den fed? Den kan noget. Det skal være, skal vi tage den op og flyve lidt? We don't know, hvad der sker. Men vi er totalt klar på at smide nogle moves af her på havnen, på græsset. Det er sol, og det er godt, og det er dragmanden. Er du klar på det her? Woo! Vi er totalt klar her. 1, 2, 3, 4. Til siden. Til siden. Til højre. Til venstre. Så gør det sammen til mig. 5, 6, 7, 8. Til højre. Til venstre. Til højre. Og ned. Ja. Og ned. Og op. Og ned. Og op. Og ned. Og rundt. Ja, han er med på beatet. Kan I mærke det? Woo! 2. Vi ses i min næste video. Var det noget med kage, eller? Ja, du var godt nok god til at danse. Ja. Det så godt ud. Det så virkelig godt ud. Det var du god til. Og en snøffel til dig. Ja, der skulle snøfler. Ja, ind med den. Så er den sgu på TikTok. Så er der sgu da meget til. Har du tænkt dig flere kager? Skal vi lege hund? Okay, er du klar på det, hunde? Ja. Nogle gange flere kager, hunde. Vil du det? Flere godbidder? Okay. Så skal du bare hente den her. Er du klar? Kom så, hent den kage! Kom. Ja, dygtig hun, Iva. Ja, du er så dygtig. Må hun er så stolt af dig. Ja, hun er så. Nå. Kom, skal jeg være. Agnes. For helvede, Agnes. Det mener du ikke seriøst. Det er for fanden ikke normalt, Agnes. Kæft, jeg er så kedelig. Kom så! Ja, dygtig hund, var dygtig. Det er din tur. Kom, vil du prøve? Det er din tur. Hold op med at være så kedelig, kom nu. Kom nu, klar. Kast. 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 Kom nu. Hang ham. Skal du rose ham? Ja, jeg har hår. Kom. Kom nu. Vil du gerne have flere kager? Ja? Vil du stadig? Ja. Hey bitches, er I klar til at se, hvordan man opdrager en hund? Det er dragmanden, jeg står med her. Kys min sko. Kys min sko. Agnes, det mener du kraftedeme ikke. Hold nu kæft. Ja, du er dygtig. Hvem er en dygtig hund, hva'? Slik min sko. Kan du synes ikke se det fuck i det her? Altså, skulle du ikke slikke dine sko? Slik den endnu mere, kom så. Agnes! Dygtig. And that's how we do it. Hey bitches, er I klar til at se, hvordan man opdrager en hund?
er så fucking heldig. Agnes, du skal slette det der. Det skal sgu da ikke Du slettes. skal fucking slette det der. Fuck snakker du om? Du skal ikke have en video af en mand, der slikker dine sko. Hold nu kæft. Agnes, slet den. Hold nu kæft, den skal ud. Agnes. Skal jeg have likes?